Og du virker rimelig afklaret efter, det er blevet til DM-sølv. Hvordan har du det lige nu? Ej, selvfølgelig lidt skuffet over, at det ikke blev til guld. Men jeg synes, jeg er rigtig tilfreds med den enkeltstart, jeg får kørt. Og jeg synes egentlig, min optag, den har været rigtig fin op til. Så jeg har rigtig meget været tilfreds over. Du snakkede med podieafholderen om, at du kunne godt have kørt enkeltstarten lidt anderledes. Du lagde for hårdt ud. Hvad har du selv at sige til det? Ja, det er selvfølgelig lidt ærgerligt. Men det var, nu kørte jeg for at give et rigtig godt skud for at vinde, ikke? Så planen var egentlig bare at holde på ud til første mellemtid, og så se, hvordan jeg lå i forhold til Martin. Men selvom jeg var, jeg tror, det var 5 sekunder foran på første mellemtid, så kunne jeg godt mærke, at når vi var der omkring halvvejs, så begyndte den at skrave rigtig på, ikke? Og der tager jeg rimelig meget tid, når den går fra medvind over til sådan en modsidevind. Fordi jeg bare har svært ved at træde gearet, ikke? Fordi jeg gav den så meget gas på vej ud. Men man lærer noget hver gang, og næste gang, så skal jeg måske holde lidt igen i starten, og så gemme lidt til de sidste kilometer. Hvordan var fornemmelsen derude? Havde du følelsen af, at du kørte for en guldmedalje, eller hvad tænker du selv derude? Ja, jeg synes egentlig, jeg havde rigtig gode ben, og det synes jeg også, mellemtiderne de viser, at jeg har kørt mere om guldet i de første 35 minutter, ikke? Og så de sidste 10 minutter begynder den at skrave lidt på, og det ved jeg ikke, om det er rutinen, fordi jeg ikke har kørt så mange lange enkeltstarter i år, eller om det er bare, fordi jeg lagde for hårdt ud. Ja. Men du tager et skridt op i forhold til sidste år. Tager du et skridt op igen næste år? Ja, det håber jeg rigtig meget. Jeg synes, jeg har fået rigtig, rigtig frie tøjler til at forberede den her enkeltstart på mit hold. Og det er lidt atypisk i forhold til, at jeg er førsteårs professionel, ikke? Men jeg synes, at holdet har givet mig rigtig god plads til at udvikle mig på enkeltstarten, og jeg håber at kunne tage steppet op næste år. Du brækkede jo hånden tidligere på året og er kommet lidt senere i gang af den grund. Hvad bliver det næste for dig? Ja, forhåbentlig ikke flere brækket knogler, men nogle rigtig gode resultater også i linjeløbssammenhæng. Jeg vandt jo det første løb, jeg kørte, og så brækkede hånden i det næste, og så har jeg haft lidt svært ved at komme tilbage og finde landevejsformen. Men jeg synes, min enkeltstart er blevet bedre, og mit niveau generelt det har taget et step op i forhold til sidste år. Lidt mere konkret, hvad er det så for nogle løb, du ser, at du skal præstere i den kommende periode? Ja, jeg håber rigtig meget på at få lov at køre Danmark rundt, og det er jo et løb på hjemmebane, hvor der også er en enkeltstart hernede på Lolland. Så der håber jeg at kunne tage revanche på Toft, og forhåbentlig få sådan en mellemtid, ligesom vi fik i dag efter 18 km, så vil jeg være tilfreds. Og der er også et U23 verdensmesterskab i enkeltstart, der forhåbentlig skal forsvares? Ja, det skal forhåbentlig genvindes. Det satser jeg rigtig meget på, og det er også noget, jeg ser rigtig meget frem til. Tak for det.